Så der morgenmad. Skål. Au, au. Goddag. Så er det fredag. Det er klokken, den er ved at være, tror jeg, 14. Måske lidt over 14. Klokken 2. Vi er på vej ned til stationen, Nyborg station, for vi skal ind til Odense. Og skal vi ind og hente Freja i vuggestuen. Passer lige, så ja. Så ja, vi skal finde derover. Så ser vi, kan over her. Vi skal finde over til Odense. Og vi ikke nok kan finde ud af det. Det kan vi jo nok godt. Så lige kørt heldigvis, så vi er i god tid, så vi kan tage næste, der kommer, så når vi stadig frem til tiden. Så tror jeg, der går kvarters tid, før vi kan tage bussen igen. Ramte åbenbart lige det tidspunkt, hvor der er allermest trafik. Så bussen, den var lige, den er 5 minutter, eller den blev stille og roligt, næsten 5-10 minutter forsinket, så vi når lige at komme op til det tidspunkt, jeg har sagt, jeg ville hente hende. Så før, så ville jeg være kommet et kvarter før, men nu kommer jeg til tiden. Nå, lad os komme op og få hentet hende. Vi snakker selvfølgelig lige om lidt igen. Jeg skal nemlig lige få. Der er sådan noget juletræsfest, der skal holdes deroppe og sådan noget, hvor man lige skal betale noget for at være med, eller komme med til det og sådan noget til det. Så ja, så skal jeg lige få fikset og sådan noget. Så vi ses lige om lidt igen, når jeg lige har fået ordnet alt det pjat. Så er vi kommet frem. Nu skal vi bare lige de sidste 100 km hjem til min mor. Det er allerede ved at være begyndt at blive mørkere i vejret. Jeg må gå over. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Vi ses lige om lidt igen. Ej, jeg har fået lige det mest mærkelige. Der er nok mange, der kommer til at forstå det her, men Freja, hun har en cirkelinebams, som hun har haft i meget lang tid. Jeg tror, hun fik den i... Fik hun den i et års fødsel, eller fik hun den i dåbsgave? Jeg kan ikke huske, hvad hun har fået det i, men hun elsker den, og hun har den altid med i seng og alt muligt. Og så lige pludselig så tænker jeg lige, hvor fuck er cirkelinebamsen, og jeg vidste, vi havde haft den. Så jeg tænkte lige, at jeg havde tabt den. Vi havde tabt den et eller andet sted. Så gemte hun sig bare lige ned under der, så hun ikke frøs. Høj, mit adrenalin, det røg lige en milliard gange op. Og så fløj det rundt. Så... Det var meget heldigt, at vi ikke har tabt hende. Rigtig mange her. Rigtig mange blade, ikke også? Blade. Og så man kan se munden. Freja, ser du futte? Ser du futte? Hvad siger du? Ser du futte? Fut, fut. Nå, vi sidder lige og ser futte, mig og Freja, og så... Skal vi finde på et eller andet aftensmad her senere, tænker jeg. Nå, vi ses om det ikke er det. Fuck, det er koldt, man. Det er kraftedeme køligt. Åh, jeg er på vej ud med skrædet. Jeg ville faktisk have lavet en rigtig fin lille outro her, men hold kæft, det er koldt. Jeg skal hurtigt ind igen, mand.
køligt, man kunne da sige mig selv. Og jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg vil lige få redigeret nu, og så vil jeg hoppe på hovedet i sengen. Klokken er mange fra, jeg fik lov til at være en time længere op i dag, fordi der var Disney Show jo fredag, så klokken er alligevel ved at være en del. Så jeg vil hoppe i seng, og så håber jeg noget at se med, og så ses vi i morgen. Husk at trykke på mit ansigt, der kommer nu her, hvis I var abonneret på min kanal, og så kan I trykke på den, der siger, se videoen fra i går. Tryk på den, så kan I se videoen fra i går. Vi ses. Tak fordi I så med. Hej hej. Thank you.